Film. Med at gå amok. Måske det kan være, den var ved halv pik. Det vildes du. Sådan ser det også, Gokkes. Det er skide sjovt. Gokkes, jeg forstår ikke. Du stalker sort igen. Hvad med dig selv, Jamil? Hvad mener du med mig selv? Skal jeg skyde den ungerne? Bare for hyggens skyld? Kolmer, læg den kalashinkov fra dig. Den er farlig. Du er ikke en vatkusse, vel? Er du sindssyg? Hvad laver du rover i nukkerne? Jamen, jeg er fandme lidelig at skyde dig. Au! Det går ondt i min ånd! Hold tilbage!